I den her video vil jeg gerne fortælle noget omkring eksternaliteter. Når vi snakker om eksternaliteter, kan vi tale om det rent definitorisk. Der er en problemstilling omkring optimering, og så noget omkring regulering på et marked, hvor der altså er eksternaliteter. I den her video vil jeg gerne fokusere på det rent definitorisk, og kigge på den her problemstilling med optimering. Så hvad er en eksternalitet? Normalt kigger vi på et marked med to spillere. På produktionssiden en virksomhed, og på forbrugersiden en forbruger. Normalt siger vi, at det tilfælder omkostninger til virksomheden, og en form for nytte til forbrugeren. Altså en eller anden form for gevinst, som forbrugeren har, den interaktion, der nogle gange er. Så vi lader de to spillere interagere med hinanden, og ser, hvad tilfælder virksomheden, og hvad tilfælder forbrugeren. Men når vi kigger på eksternaliteter, så erkender vi ved tid, at der er en tredje, fjerde, femte, i hvert fald en eller anden ekstern agent eller flere, som også bliver påvirket af den her interaktion. For eksempel, hvis vi kigger på virksomheden herovre, hvis vi forestiller os, at det er en stålproducent, og nede foran virksomheden render der en å. I åen er der fisk, så der er en fisker. Når virksomheden producerer stål, forurener den. Den forurening bliver ned i åen. Forureningen gør, at fiskene dør. Der er altså en negativ eksternalitet for fiskere. Hvis vi skal prøve at sætte nogle omkostningsbegreber på, hvad der sker her, så kan vi sige, at for virksomheden, for hver ekstra enhed, de producerer, der er en marginal omkostning. En marginal omkostning. Kigger vi på fiskeren, altså den der eksterne agent, den her eksternalitet, der har været på markedet, så tegner vi det her som den marginale eksterne omkostning. Kigger vi samlet set på, hvad den her eksternalitet har gjort, så kigger vi på den marginale samfundsmæssige omkostning. Altså MSC, den marginale samfundsmæssige omkostning. Kigger vi derimod over på forbrugersiden, så kan vi forestille sig, at det her individ har købt en is. Isen har bidraget til nytte for individet, altså en glad mund. Der har været noget nytte. Vi forestiller os imidlertid, at personen her vælger at smide sit ispapir, efter han har købt isen, hvorefter en solsort spiser ispapiret. Solsorten bliver syg. Der har altså været en negativ eksternalitet med det her iskøb. Hvis vi igen prøver at sætte nogle begreber på, så vil vi sige her, at hvad er nytten for den her forbruger ved at købe en ekstra is? Altså den marginale nytte. Altså marginal benefit. Solsorten har været udsat for en negativ eksternalitet på lige fod som fisken gjorde det, så vi kigger altså på, hvad er den marginale nytte hos eksternaliteten. Den marginale eksterne benefit. Igen er vi interesseret i samlet set at se det her køb, den her interaktion, der har været, hvad har det samlet set haft af nytte på markedet. Så ligesom før kigger vi på en marginal samfundsmæssig benefit, altså den samlede benefit. Om den her totalt set er negativ eller positiv, det skal jeg ikke være dommer over. Om det er negativt, at manden får en is, men solsorten bliver syg. Hvad er den samlede effekt af det? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald har vi nu de brugte omkostningsbegreber, vi skal bruge i forhold til at kigge på optimeringsproblemstillingen. Nu har du fået et eksempel på en negativ eksternalitet på produktionssiden og på forbrugssiden. Nu vil jeg gerne følge hvert eksempel til dørs i forhold til den her optimeringsproblemstilling. Jeg starter med produktionseksemplet og ridser den lige op. Vi har altså haft en negativ eksternalitet på produktionssiden, fordi vi har haft en stålproducent, som har forurenet og herved forårsaget døde fisk. Og det er selvfølgelig negativt for fiskere. Kigger vi på omkostningsbegreberne, så har vi de marginale omkostninger, altså virksomhedens omkostninger ved at producere en enhed mere. Det hedder de marginale eksterne omkostninger, altså de eksterne agenters omkostninger ved, at virksomheden producerer en enhed mere. Samler vi de her to begreber, så får vi de marginale samfundsmæssige omkostninger, altså de samlede omkostninger ved, at virksomheden producerer, og de eksterne omkostninger netop det, at fiskene dør. Kigger vi på vores efterspørgselsside og demandsside, så antager vi her, at der ikke er nogen
Så nu har du fået et eksempel på, negativ eksternalitet på produktionssiden og forbrugssiden. Nu vil jeg gerne følge hvert eksempel til dørs i forhold til den her optimeringsproblemstilling. Vi starter med produktionseksemplet, og jeg ridser den lige op. Vi havde altså en negativ eksternalitet på produktionssiden. Og det havde vi, fordi der var en stor producent, som forurenede og forårsagede døde fisk. Kigger vi på omkostningsbegreberne, så havde vi en marginal omkostning, altså virksomhedsomkostning, ved at producere en enhed mere. Vi havde marginale eksterne omkostninger, altså de her eksterne agenter, i det her eksempel fiskerens omkostninger ved, at virksomheden producerer en enhed mere stål. Samler vi de her to omkostningsbegreber, så får vi de marginale samfundsmæssige omkostninger, altså omkostningerne for virksomheden ved at producere, plus omkostningerne for de eksterne agenter ved, at virksomheden producerer de døde fisk i det her eksempel. Det er udbudssiden. Kigger vi på efterspørgselssiden, så antager vi i det her eksempel, at der ikke er nogen eksternaliteter. Altså, at den samlede benefit, den marginale samfundsmæssige benefit, er det samme som den marginale benefit. Altså, at ved køb af enhed stål, er benefit det samme for samfundet, som det er for det enkelte individ. Det giver altså vores efterspørgselskurve. Det vil jeg prøve at tage ind og prøve at belyse den her problemstilling i forhold til optimering. Altså, vi har vores MC, som her er vores supply-kurve. Vi har vores efterspørgselskurve. Det, som her er lige vores marginale samfundsmæssige benefit og vores marginale benefit for individet. Altså, der er ikke nogen eksternalitet på forbrugersiden. Godt. Her har vi til synligheden ignoreret, at der er de her eksternaliteter. Vi har ikke tænkt på, at stålfabrikken forurener og slår de her fisk ihjel. Det vil vi selvfølgelig gerne have med i betragtning. Så vi kigger altså på de marginale eksterne omkostninger også. Dem tegner vi ind hernede. Altså omkostningerne for fiskere. Lægger vi de her to sammen, får vi en ny udbudskurve, som repræsenterer de her eksternaliteter. Det giver os altså en ny udbudskurve, hvor vi har taget tingene i betragtning i forhold til den her forurening. Kigger vi så også på vores mængde før og efter. Lad os kalde den her for kursstjerne 1, altså vores optimum i det første tidspunkt, altså tidspunktet før vi tager vores eksternaliteter i betragtning. Her har vi vores optimum i tidspunkt 2, hvis vi kalder det det, altså efter vi tager eksternaliteterne i betragtning, efter vi har lagt de eksterne omkostninger med. Så har vi altså en mængde, der er mindre end førhen. Førhen sagde markedet til os, vi vil gerne, at vi skal producere en mængde Q1, der ligger helt herude på x-aksen. Nu har vi taget omkostningerne ved forurening i betragtning. Nu skal der produceres mindre. Altså før producerede vi for meget, fordi vi var ignorante over for den her forurening, der var. Så det giver os altså et nyt optimum her. Og ligeledes kan vi spejle ud på y-aksen og få selvfølgelig få en højere pris. Så det var eksemplet med produktionssiden og eksternalitetens virkning i forhold til optimum. Så ser vi på eksemplet fra forbrugssiden, hvor der er altså tale om negativ eksternalitet, for der har været et iskøb, hvor iskøberen vælger at smide sit ispapir, hvorefter der er en solsort, der spiser ispapiret og bliver syg. Der taler om forbrug, altså er vi på efterspørgselssiden. Jeg kender faktisk lige hurtigt de her begreber. Der var den marginale benefit eller nytte. Det er altså nytten ved et ekstra iskøb. Der er den marginale eksterne benefit, altså de eksterne agenters nytte af, at der blev købt is. I vores eksempel var det solsorten. Sammenlægger vi de her to begreber, så får vi den marginale samfundsmæssige benefit, altså udset fra et samfundsperspektiv, altså den samlede nytte af, at der bliver købt en is. Her kan det være lidt svært at afgøre, fordi vi har en person, der bliver glad for et øget nytte på sit iskøb. Vi har en solsort, der bliver syg, så vandet lige får et reduceret nytte. Jeg vælger her at antage, at solsorten bliver rask igen, så vi taler her om en nyttereducering, altså en reducering i den samfundsmæssige nytte. Jeg ønsker at se udelukkende på den her effekt, så derfor så har jeg lavet samme antagelse, som jeg gjorde før.
nemlig at der ikke er nogen eksternaliteter den her gang på udbudssiden. Det vil sige, at de marginale samfundsmæssige omkostninger er de samme som de marginale omkostninger, og derved udgør udbuddet. Der har altså ikke været nogen eksternaliteter i forhold til at producere de her is. Der har ikke været forurening, for eksempel, som vi havde i den eksempel. Jeg vil prøve at lave en skitse for at vise igen, hvordan det hænger sammen, rent optimeringsmæssigt. Så vi har vores udbud, så har vi vores marginale benefit, som før vi tager hensyn til vores eksternalitet er lige vores efterspørgselskurve. I midlertid har vi nu erkendt, at der altså er nogle eksterne agenter, der vil påvirke de her iskøb. Vores solsort, altså er der samlet set fra et samfundsmæssigt perspektiv en reduceret nytte. Det giver os vores nye efterspørgselskurve, altså vores marginale samfundsmæssige nytte. Her har vi også sagt, at det kan vi også udlede af det her år, at afstanden her imellem må være de marginale eksterne benefit, altså forskellen. Kigger vi på vægten igen, igen kalder jeg det Q-stjerne i tidspunkt 1. Og Q-stjerne i tidspunkt 2, så ser vi igen, at før vi tager hensyn til den her negative eksternalitet, der vil vi producere den her mængde. Nu tager vi hensyn til, at solsorten dør, at folk smider med ispapiret, altså skal der produceres en mindre mængde. Vi vandrer den her vej langs x-aksen. Godt. Kigger vi på prisen, ser vi igen, logisk nok, at prisen stiger. Så nu har jeg altså fået et eksempel på forbrugssiden og produktionssiden på negative eksternaliteter. Det er klart, at der kan også være positive eksternaliteter. For eksempel på produktionssiden kunne det være biavl. Altså det er både godt for virksomheden selv, at der laver biavl, men det er også godt for naturen omkring den. Der er altså en positiv eksternalitet ved biavl. På forbrugssiden kunne det være købet af en havenisse, hvis I vel at antager, at du godt kan lide havenisser. Så hvis du godt kan lide havenisser, gå ud og sætter den i en forhave, så kan dine naboer gå forbi, og hvis de vel at mærke også kan lide havenisser, så får de en øget nytte af dit køb, altså er der en marginal ekstern nytte der er positiv. Så hvis du godt kunne tænke dig at prøve at kigge på de her problemer med positivt lys frem for de negative eksternaliteter, så er det bare det samme overvejelser, det samme grafik, men bare det er modsat foretegn. Så jeg håber, det giver mening for dig.